sager. Vi er i Spodsbjerg den første weekend i juli. Hele byen har forberedt sig på sommerens store fest. Så må vi hellere få pyntet noget på det djævelskab der. Bare vi får det samme mønster, når vi når rundt. Og den smager vel ens. Det skulle den gerne gøre. Kan I lige forklare mig, hvorfor står I og laver lagkage her? Ja, det er jo fordi, vi skal se, om vi kan dupere damerne. Om vi kan lave en, der er bedre end deres. Men det er ikke fordi, der er nogen, der føles der? Nej. Det er til havnefesten her i Spodsbjerg. Og der har vi prøvet til nogle år, det er altså ikke rigtig lykkedes for os endnu, men nu prøver vi i år, der regner vi med, den er der. Så vi har prøvet de andre år. Men det vil sige, I er op mod alle byens damer i lagkagekonkurrencen? Ja. Vi regner stærkt med, at vi er de eneste her, der deltager. Hvor mange år har I været med i den konkurrence? Jeg ved ikke, om det er 3-4-5 år. 4 år, tror jeg. Sådan noget i den. Det startede jo for det der var nogen, der sagde, at vi ikke tog. Så måtte vi jo bevise det modsatte, så startede det jo sådan, og der gik det jo godt nok, og så holdt vi det ved. Ja. Hvad er så den bedste placering, I har fået? Det ved vi, fordi det er kun dem, der får præmier, der bliver nævnt. Der er 5 præmier, og det er kun de 5, der bliver nævnt. Ja. Og der har vi desværre ikke været blandt i år, så det er da i hvert fald målet i år, at vi skal blandt de 5, det er helt sikkert. I år skal vi. Der vil godt se, det er jo en sikker vinder, den der. Ja. Så, sådan skal det se ud. Hej, Helle. Hej. Og hvad ønsker I, at der skal stå? Det er samme som du plejer. Amatørbærerne. Jeg kommer sgu nok til at ændre navn for det amatørbær. Det er derfor, vi ikke vinder. Tak skal du have. Det var fint. Vi skal lige vente og kigge, hvad det er rigtigt, hvad I laver nu. Det plejer jo kun at være pigerne her på byen, ud over 2 mænd, der også stiller op i konkurrencen. Hvad får dig til at gå med i år? Det ved jeg ikke. Fuldskab, vel? Ej, jo, stille op sidste år. Det er andet år. Ja. Men er det en opskrift, du selv har lavet? Nej, det er det ikke. Jeg er kun kreatør, jeg pynter kun. Hvem har lavet selve lagkagen så? Lagkagebunden er min kære farmor, der har baget dem. Og min kære mor har lagt dem sammen, og jeg har kreeret. Men det er dig, der løber med præmien, hvis du vinder? Det er vinderkagen. Det er helt sikkert. Jamen, held og lykke. Det sker der, der står rodet, hvis de er stærke alle sammen. Og er en hjemme nu. Jeg får en par kaffe nu. Jeg får en par kaffe nu. Kan du ikke lige forklare mig, hvordan vurderer man en lagkage? Jamen, om det er ægte varer, der er i den, ikke? Og ja, så kan vi sige, det der, det kan jeg lide, det kan andre lide, ikke? Det er jo smag og behag, ikke? Men jamen, vi må jo tage efter, hvad der er indholdet, ikke? Og så udseende, begge dele. Elly Petersen, kransekage, som Bager Hans Rasmussen har taget med. Og vi har også et gavekort på 500 kroner fra Uavisen Nøbo. Det får du hos mig lige om et øjeblik. Vi er da en lille smule skuffet, det må vi da indrømme, men vi må bare vende igen til næste år. Der er ikke andet at gøre. Så I fortsætter ufortrødent? Selvfølgelig. Vi har det mål, nu skal vi have den præmie, og så må vi blive ved igen til næste år. Der er ikke andet at gøre ved det. Der konkurreres ikke kun på kager. Når der er havnefest, er der også en sejkonkurrence. Og her deltager både lokale og gæster på havnen. Vi kommer her nu 13 år, om hver år vi er her til Tidvendet, hvis der er havnefest. Og vi finder det et hyggeligt fest. Ikke så stor, men det er mere familiært. Nu har du mere plads. Så kan du ikke lige forklare mig, hvad går den her sejlads ud på? Ja, det går ud på det, at vi skal sejle sådan 2 ture på... jeg har sat nogle bøjer ud, vi skal finde en rute. Vi skal sejle sådan 2 ture på nøjagtigt samme tidspunkt. Der er ikke noget med fart at gøre, der er ikke noget med størrelsen af skive at gøre, noget som helst. Det er bare 2 ture omgangen, det skal sejles på nøjagtigt samme tid. Det er sådan set det, drejer sig om.
Så alle både kan være med i konkurrencen? Alle både kan være med, og det betyder noget. Men nu kan jeg se, at der er også nogle af de andre, der er provianteret rigeligt. Det er vel også for lige at hygge sig lidt herude? Ja, det må vi jo nok sige, at det er jo ligesom mig. Det er jo det forventende i sejl med alle sammen. Det er ligesom mig for at være med, og selvfølgelig så har de jo en øl og et eller andet med. Det er klart. Ja, altså samme tid på anden gennemsejling som på første gennemsejling, så er det vundet. Men kan I lave det helt præcis her? Det er jo ikke målfotos, kan jeg se. Det er ikke målfotos, men vi kører med 100 sekunder, så hurtigt vi kan, altså øjet kan nå at registrere det, lige så hurtigt kan vi tage tiden. Det er ikke første gang, at dette års vinder får vandrepokalen i pålidelighedssejladsen. Så den første vandt, det var Torgild Pedersen. Det var så dig? Ja, det var så mig jo. Så var det min bror, det var Torben Pedersen. Og så er det igen min bror Jens Pedersen. Så kom jeg igen, ja, kan jeg sige, den her på den nordste. Så er det Niels Christian Sørensen. Og så er det Paul Godfredsen. Og Paul Christiansen. Og Michael Pedersen. Og Paul Have. Og Kjell Andersen. Og så kommer jeg så igen i 1986. Tog jeg den som ejendom. Så det er der, du får den. Er det så alle sammen folk fra byen her? Ja, det tror jeg egentlig nok, det er. Der er en enkelt fra... Jo, det er nærmest i hvert fald nærmest omkreds. Det er længere væk end Rudkøbing i hvert fald. Det kunne jo godt have været, men det kunne jeg altså se. Det er afsløret. Det var godt den måde. Ja, men det har været værd. Det er 24, der var ikke noget. Jo. Du står her i skydeteltet, passer det, at du gøjler til hverdag? Nej, det er altså bestemt det. Jeg er landmand, så... Men hvordan kan det være, at du har havnet her til det? Jamen altså, jeg kommer jo fra byen af jo, og min far er formand i foretagendet her, og så skal vi jo hjælpe til jo, og så det hygger vi os med jo, en god weekend, vi ser frem til hver eneste år jo. Så. Vi starter i middags kl. 12, og så kører vi væk til 11:30 i aften. Så regner vi med, at de er sølt. Vi håber det. Så der er fart på ved panderne? Ja, det er det. Men vi, altså her midt på eftermiddagen, der er det jo en stille tid. Men nu når vi når hen ved spistid, så smutter de. Så det er der godt afsætning i? Ja, det er det nemlig. Men det må da være lidt uvandt. Jeg kan ikke forestille mig, at du går og laver så mange æbleskiver derhjemme til hverdag. Nej, når jeg først er færdig hernede i morgen, så var det længe inden jeg gør det. Så er vi træt af den. Så du skal heller ikke have æbleskiver derhjemme? Hvad siger du? Jeg siger, du skal ikke have æbleskiver derhjemme? Ikke forløbet. Men er du en af dem, der er med hver år hernede? Ja, det er det mange af os. Der er kun nogle få nye med. En ny lystbådehavn er I blevet indviet i Spodsbjerg, og hverken den begivenhed eller formanden for havneudvalget, Per Skorstensfejer,
bliver klemt af Antons kone på scenen i Havnekroen. Men hvad mener I så om anvigelsen? Peter Gøstensvær, han ryger jo bare hjem i sin have, brækker sit store villatelt ned og placerer det her nede på havnen. Og så inviterer han jo hele lavlen. Og så siger han, så kan de bare og drikke på kommunens regning. Og det mener jeg sat med, det er fladt, når det er så længe til kommunvalget. Underholdningen er vigtig, og det er ikke kedeligt arbejde for folkene i borgerforeningen at finde artister. Her er en anekdote om et tidligere medlem. Han fik til opgave at skulle hitte nogle damer, der skulle slås i et murbad. Og det gik han i gang med. Og en morgen, sådan ved 7:30-7-tiden, blev jeg ringet op. Jeg lå og sov. Det var vist en lørdag morgen. Og der blev jeg ringet op af ham og sagde, ved du hvad, du skal ringe til det nummer i København, så får vi nok, så kommer vi nok videre i det der. Hvor jeg hit det nummer fra, det ved jeg simpelthen ikke. Men det var jo altså en massageklinik, så jeg må nok sige, at jeg blev lidt vågen. Men der har vi haft meget grin af bagefter. Pigerne var dog for dyre i pris. Men årets skattejagt for voksne fejler ikke noget. 10 kasser øl gemt i 8 tons is. Hvis der er nogle af flaskerne, der er sprunget i. Jeg har givet 18 bøger. 19. Jeg skal lægge det der. Jeg er 33, så har jeg drukket 2. Var der ikke en kold fornøjelse? Nej, dejligt. Du er måske sådan vant til isbjerg. Men dem, der ikke har haft stokken til hjælp, får alligevel noget at gå hjem på. Festen fortsætter i Havnekroen til midnat. Min mund siger, jeg venter, siger mine ben. De siger, stik mig ned.